Hallo? Hallo? Affald, der tårner sig op. Energikrise. Klimaforandringer. Vi har mange problemer at slås med. Så da min gamle smartphone gik i stykker, så valgte jeg at købe en af de nye bæredygtige mobiltelefoner. Den er i dejlig rustikt look og feel. Så man tydeligt kan se, at den er lavet i mere bæredygtige materialer og under bedre arbejdsforhold. Og man på den måde også kan se, at jeg er en person, der tænker på det. Den har specifikationer cirka som en iPhone 5, så det er altså ikke den nyeste nye. Men den har de mest nødvendige ting, og de ting, jeg skal bruge. Der er et dejligt stort display, og der er LED-lygte, og der er kamera. Hallo? Hallo. Desværre så gik den i stykker her for et lille stykke tid siden, men heldigvis så er den opbygget af moduler, så jeg behøver ikke kassere hele telefonen. Jeg kan nøjes med at køre en diagnostik, og den fortæller mig, at det er bortet inde i PCB'et, som der er defekt, og derfor vil jeg lige bestille et nyt. Nu er der gået et par dage, og posten har været her med mit nye PCB. Og det har vi så med her. Telefonen er robust, men den er også forholdsvis nem at skille ad, og den kan åbnes op, så man kommer ind til indmaden, der altså som sagt består af moduler, og jeg kan så nøjes med at skifte PCB-modulet. Her er det defekte modul, som lyser rødt. Tydeligt tegn på, at det er defekt, og jeg monterer så det nye modul og samler telefonen igen. Og tjekker, at den accepterer det nye PCB og virker, som den skal. Hallo? Hallo? Ja, det gør den. Så nu kan jeg altså nøjes med at smide det gamle PCB til genbrug, og på den måde med lidt bedre samvittighed tage på mine rejser til Thailand. Hej!